Du kan lige prøve at sige hej til Kayla. Hej, Kayla. Kunne du tænke dig noget at spise? Ja tak, Kayla. Jeg er ikke sulten. Nej, det er jeg. Kunne du tænke dig noget at spise? Ja tak. Ja, hvad har jeg du? Jeg kan godt lide mellem måltider. Jeg kan godt lide, når min mor skærer æblet både ud og giver mig noget lækkert at dyppe dem i. Det kan jeg også lide. Nå, det er en dukke, vi har fået besøg af, og den hedder Kayla, og den kan snakke. Og, det er en historie, vi læste på Tænks hjemmeside for et stykke tid siden, og det er historien om en farlig, farlig spiondukketue, som vi selv køber til vores børn og sætter til at spionere. Ikke for os, men for et amerikansk firma, for den her dukke, den ikke bare kan tale, den kan også lytte. Og derfor så skriver de inde hos Tænk, at fordi man kan koble den på internettet og styre den, så kan den altså optage, og den sender så det, du snakker om, til noget, som hedder Nuance Communications, som er et amerikansk teknologiselskab, der er... Jeg tror ikke, jeg kender svaret. Nej, eller også så gør du, og vil ikke sige det. I hvert fald, så ved vi jo ikke rigtigt, hvad bruger de her optagelser til? Hvor ender de henne? Hvad med dig? Er du tørstig? Nej, jeg er hverken sulten eller tørstig. Vi er lige gået i gang med programmet, mand. Når jeg er rigtig tørstig, kan jeg godt lide at drikke vand. Nej, du er en dukke. Jeg drikker så meget vand, at folk tror, at jeg måske er en fisk. Hvor er et godt sted at tage på sommerferie? Hawaii vil det sikkert være vildt lækkert. Tror jeg godt hele året. Der er så sjovt på Hawaii. Ej, og nu ved man bare, nu sender den tilbage, og så i morgen, når jeg står op og tænder min Facebook, så er der reklamer reklame for en tur til Hawaii. Tine, kan du ikke Tine, lav tre sølvpapirs hatte også ind til dukken. Vi skal bruge det nu! Den der dukke, den forstod lige, du sagde Hawaii. To. Det er jo vildt ubehageligt. Kan vi få noget træløjtøj tilbage i BR? Præcis. P3.